ugens teknik skal vi lave en gå efter en kimura for halfguard og ender op med at tage ryggen på den anden. Så er der herfra i halfguard. Jeg sidder herinde og blokker Simon, så han ikke kommer op og sidde. Så kontrollerer jeg hans højre arm her, hans håndled, som jeg nu angriber. Det jeg gør, det er, at jeg giver slip på, på kontrol over hans skulder, og så glider jeg ned her for at lave en kimura på ham. Så offrer jeg ryggen på mig selv med vilje, og lægger mig her. Simon, han kommer op her for at forsvare sig selv, fordi han bliver nødt til at reagere på, at jeg angriber hans arm. Og i det, han gør det, så giver han plads til mig, hvor jeg skutter ind under ham, tager mit ben igennem, tager kontrol og har ryggen. Så se herovre for den vinkel. Så sidder jeg her, på kontrol over hans arm. Jeg står mig ned, bare en kimura. Her. Lad mig falde, så hun kommer op og forsvarer sig selv. Skubber ind under. Kontrol. Anden vinkel. Herfra. Fanger armen. Lås ned til kimura. Spring over hans hoved, så hun følger mere op for at svare sig selv. Slå ben ind under ham. Ned til kontrol. Fra en griber ryggen.